Robin Hat, Robin Hat. Fesper. Goddag. Robin Hat, Robin Hat. Du er Robin Hat. Fesper. Og du er Fesper. Robin Hat, Robin Hat. Og i dag har vi set Only God forgives. Robin Hat, Robin Fesper. Only God forgives. Nicolas Lindgren. Og du er Fesper. Goddag. Robin Hat og Fesper. Du er Robin Hat. Og du er Fesper. Og i dag har vi set Only God forgives. Robin Hat, Robin Hat, Robin Hat, Robin Hat. Fesper, Fesper, Fesper. Robin Hat og Fesper. Halløj, Hej. og velkommen til Robin Hat og Fesper. Fesper, hvilken film har vi set i dag? Vi har set Nicolas Winding Refns Only God Forgives. Med Ryan Gosling og Kristen Scott Thomas og en thailandsk skuespiller, der hedder det navn her. Og Refn, ham kender folk jo fra Pusher-trilogien, fra Bleeder, fra... Nej, der er nok ikke nogen, der kender ham fra Fear X, som blev en økonomisk katastrofe, som også fik ham til at gå konkurs. Men fra film som Bronson og Valhalla Rising og den mesterlige Drive, som han modtog en bedste instruktørpris for i Cannes. Og det er så hans nyeste film. Hvad synes du om den? Jeg synes, den var skide god. Jeg vidste faktisk ikke rigtig noget om den. Det eneste, jeg vidste om den her film, det var, at det var Refns nyeste film efter Drive. Så vidste jeg, at Ryan Gosling var med. Jeg synes, den var rigtig, rigtig god. Det er ren Refn. Meget typisk ham på de fleste områder. Men måske du lige kan fortælle ganske kort, hvad den handler om. Vi har en fyr, spillet af Ryan Gosling, som bor i Thailand. Han er sådan lidt shady fyr. Han har en bokserklub og bror, der bliver myrdet. Eskimo killed my brother. Panserne, det ender med, at han bliver slået ihjel, og panserne de går i gang. Og der kommer sådan en hel ting med hans mor, der kommer for hævn og så videre. Det er det egentlig ikke plottet. Det er plottet. Jo. Ja. Det er en af de der film, hvor plottet egentlig ikke rigtig er så afgørende. Det er stemningen, det er følelsen, det er udtryk, og det er symbolik. Lige præcis. Fesper, hvad synes du om Only God Forgives? Jeg synes faktisk, det er en god film. Ikke en fantastisk film, men jeg synes faktisk, det er en rigtig god film. Jeg kan ekstremt godt lide den stil, filmen kører hele vejen igennem. Den går ind under huden på en. Jeg synes, den er virkelig flot filmet. Find them. And then we'll kill them. Normalt så vil vi jo begynde at snakke om nu, hvad vi synes, der er godt ved filmen, og hvad vi synes, der er dårligt ved filmen. Men vi er begge to ret glade for den. Vi er begge to forholdsvis begejstrede. Så der er nogle ting, vi måske vil gå ind i forhold til filmens stil, og hvad det er, der gør den god. En ting, vi måske kan snakke lidt om, det er Nicolas Winding Refns stil som instruktør. Og kalde ham Hollywood-instruktør vil nok være lidt forkert. Han er, det vil sige. Han er Det må man europæisk med et meget, meget stort E. Og med en forkærlighed for B-film og splat og sådan noget. Det er udtryk, og det er brug af musik, og det er meget, meget, meget langsommeligt, og det er minimal dialog. Hvad tager vi sammen til med Ryan Gosling? Han sammenlagt 9-10 replikker. Ja, det må være, det kan ikke være mere. Han siger næsten ingenting, og han er filmens hovedperson. Men det er heller ikke vigtigt, fordi at, det bliver udtrykt gennem ansigt og... Ja. Så han behøver ikke have det helt store at sige. Og det er også det er noget, jeg faktisk vil indrømme. Jeg er meget, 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 meget stor fan af Nicolas Winding Refns måde at lave film på. Han forstår virkelig, hvor man skal stille det kamera. Han forstår, hvordan man skal bruge kameraet. Og en anden ting, et godt eksempel på, hvordan nogle amerikanske anmeldere, de simpelthen fuldstændig misser pointen, det er, at jeg har set anmeldelser af blandt andet Drive, også Valhalla Rising, og den her, hvor de siger, at det er en glorificering af vold. Det er det jo ikke. Hvis der er en ting, den ikke gør, så er det glorificeret. Det er jo grufuldt, når der sker vold i det her film. Ja, det er virkelig ekstremitet, og det er næsten, nogle af voldscenen, de er jo næsten ulækker. Refn er jo fantastisk til det der med at pludselig, altså du har en lang film, hvor der ikke rigtig sker så meget, og så knald, bang, så får du lige pludselig en voldscene, som kan, altså som er grafisk og hård og voldsom. Ligesom med Drive, så kan den bygge lige så stille op til det, og så kommer chokket desto mere, når filmen bare eksploderer. Nicolas Winding Refn bruger også farver meget. Han har en forkærlighed for farven rød. Ligesom for eksempel en instruktør som Michael Mann, som altid bruger farven blå i hans film.
Man kan se det, når man ser det, at det er Nicolas Winding Refn film. Lige præcis. Jeg jokede også lidt med Fesper, da han satte filmen på. De første 10 sekunder af filmen, og sagde, er du sikker på, at du ikke har sat Valhalla Rising på? Fordi det ligner den fuldstændig. Men det gør ingenting, det er hans stil, og det fungerer godt. Det er en film, man kan tolke på mange forskellige måder. Ryan Gosling er jo fin i den. Hans karakter er jo ikke, det er ikke fordi den er ret dyb. Der er ingen af karaktererne, der er ret dybe. Den her film, den har også et glædeligt gensyn med, efter min mening, en liden, anerkendt skuespillerinde. Ja. Hun hedder Kristen Scott Thomas. Ja, folk kender hun nok mest fra 4 bryllupper og en begravelse, og så Den engelske patient, som begge to er rigtig god film. Hun var fuldstændig fantastisk i den her film. Det er en måde, man aldrig har set på før. En killing uden lige. Sådan matriarken over en narkosmuglerfamilie, men hvor hun styrer den med hård hånd, og hun kold og kynisk. Ja, så brugte hun et af de, efter min mening, mest fantastiske udtryk, jeg nogensinde har hørt nogen bruge om en kvinde nogensinde. Ja. Når hun taler til Ryan Goslings kæreste i den her film. Ja. Hun kalder hende for en cum dumpster. Fantastisk. En cum dumpster. Det er en rolle, der har været sjov at spille for hende, fordi den ligger så langt væk fra, hvad hun har spillet før. Ja. Og hun gør det bare fantastisk. Så det er vidunderligt at se hende igen. Ja, det var skønt. Ja, hvad er rigtig god. Og den mest interessante karakter i filmen er jo vores politikommissær, spillet af this guy. Som måske nogen kender fra The Prince and Me, The Elephant Adventure fra 2010. Og jeg elsker den film. Det er en klassiker. Han er fantastisk. Ja, virkelig god og følelseskold. Og jeg kan især godt lide det senere efter, at der har været en blodig scene. Så klipper til den næste scene, hvor han er på en karaokebar og står og synger Thailands popmusik. Mens resten af politistyrken, de sidder som tilskuere, hvor de bare sidder forstenet fuldstændig udtryksløse. Det synes jeg er suveræn kontraster. Det er ikke så underspillet i den her film, at i forhold til titlen, det er i hvert fald min tolkning, at han er Gud. Altså, sådan kan man godt se det. Men der er sikkert andre, der kan fortolke det på andre måder, men han er altså Gud i filmen. Der kommer jeg til at tænke på et citat, som jeg ikke kan huske, hvem der har sagt det. Ham her sagde, at Gud er en komiker med et publikum, der er alt for bange til at grine. Jeg kom til at tænke på det citat, hvor at, de frygter ham, men hvad han gør, det er... de er nødt til bare at sidde og lytte på, hvad han siger, fordi de frygter og forguder ham samtidig. Og han er ude og udgive sin egen retfærdighed hele filmen igennem. Og han er usårlig, der er ikke. Altså, der er en fantastisk kampscene mellem ham og Ryan Gosling. Please tune in just this once. Protect me. Wanna fight? Gosling han rammer ham ikke den eneste gang. Han får ikke et indslag. Det er rent Mr. Miyagi. Og det fungerer til filmens benefit, men det er egentlig ikke så afgørende, for det er mere det han udtrykker med den. Vi vil normalt have snakket om, at vi synes, der var dårligt ved filmen, men der er ikke så meget at snakke om. Synes du, der var noget, der var dårligt ved den her film? Nej, ikke det der er dårligt. Det kan jeg ikke, men noget, vi måske kan snakke om i stedet for, det er den modtagelse, den har fået. Fordi Drive, den var kritikerne jo fuldstændig vilde med over det hele. Ja. Og med rette, kan man sige. En fantastisk film. Men den her, den blev sådan modtaget sådan lidt blandet. Den har delt vandene rigtig meget. Der er nogen, der har kaldt det prætentiøst magtværk. Sådan pretentiousness. Og jeg kan faktisk godt lidt forstå, hvorfor nogen vil synes det. Jamen, den blev vist i Cannes her i år. Der efter filmen, så er det også en blanding af klapsalver og buråb. Det var virkelig sådan en, folk I elsker at hedde den på den festival der. Jeg kan godt forstå, hvorfor der er nogen, der synes det, for den her film er bestemt ikke for alle. Den er meget, meget langsom. Hvis man vil have en god snakkefilm, ligesom Pulp Fiction, så får man det ikke. Hvis man vil have en actionfilm, så får man det heller ikke. Nej, meget smal kunstfilm. Men det jeg vil sige, det er, at jeg synes, at det kan godt være, at der er lidt prætentiøsitet i det, men Nicolas Winding Refn, han gør det bare så godt. Jamen, det er virkelig lækkert at se på. Altså, han er bare mesteren i at lave den slags film. Han laver ikke film over evne. Hvilket jo ofte er det prætentiøsitet er, efter min mening. Det er filmskoleelever, der prøver på at lave et eller andet mesterværk, og de gør det over evne og prøver på at fyre alle mulige ting ind for at gøre det mere artsy-fartsy. Og det gør Refn ikke. Det virker som om han kan bare det her. Han ved præcis, hvad han laver, og han gør det rigtigt. Ja, så er det i den her film. Jamen, vi kommer også til at snakke om, hvorfor han lige netop laver sådan en type film her, efter en forholdsvis kæmpe succes med Drive, som
af flere filmblad blev kåret som årets bedste film i 2011. Hollywoods døre, de stod fuldstændig åben for ham, men alligevel så vælger han at gå hen og lave en meget, meget lille, smal film som den her, som har et begrænset publikum. Men det kan selvfølgelig være, fordi at han ikke er interesseret i det Hollywood-lort der. Jeg kan godt forestille mig det, fordi altså Nicolas Winding Refn, han er jo en af de der typer, som når man ser interviews med ham, så virker han bare som en forbandet røvhul. Ja. Det er jo noget, man nogle gange ser med filminstruktører. Altså det samme er jo gældende for alle genrer. Altså James Cameron skulle være et forbandet røvhul. Ja, det er svært. Ridley Scott skulle også være et forbandet røvhul, har jeg hørt. Men de kan jo lave mesterværker i film. Så derfor gør de den ikke meget så meget. Jeg tror lidt det er det. Jeg tror Nicolas Winding Refn er en af de der filminstruktører, som han kan bare godt lide at arbejde på sine egne præmisser, og han er heldig, at han så har fået succes med at gøre det. Det var lige ved at gå galt for ham, da han gik konkurs med 4X, hans første engelsksprogede film. Det er dejligt, at han er kommet tilbage og er ved at opbygge sig et rigtig godt navn. Men i hvert fald alt i alt, det var en ret sjov oplevelse at se en film, vi faktisk rigtig godt kunne lide. Ja, altså, det vi har anmeldt film, vi ikke synes, der var dårlige før, altså La Miserable var ikke dårlig, men det her det er en film, vi begge synes var rigtig god. Vil du anbefale Only God Forgives? Det vil jeg helt bestemt. Jeg synes, at den er virkelig værd at tjekke ud. Det er ikke sikkert, det er noget for alle, men jeg synes virkelig, det er en film, der er værd at tjekke ud. Er der nogen, du ikke vil anbefale den til? Jamen folk, der bare elsker biljagter, action og sådan noget, og film, der er lige ude af landevejen. Jeg tror ikke, de vil synes så meget om den. Jeg vil give dig fuldstændig ret. Jeg vil også anbefale den her film. Jeg synes, den var rigtig, rigtig, rigtig god. Og den kommer helt klart til at stå på min hylde dag. Og jeg synes ikke, det er en falderet efterfølgelse til Drive. Drive er bedre, synes jeg. Men den er ikke falderet på nogen måde. Jeg synes ikke, de kan sammenlignes. Hvis man ikke har tålmodighed til en langtrukken kunstfilm, hvor man ikke har ret meget dialog og ingen action, så skal man ikke se den. Ej, så skal man helt lade være. Men ellers vil jeg helt klart anbefale den. Fesper, hvilken karakter vil du give Only God Forgives? Jeg vil give den 8 små fæsser. Hvilken karakter vil du give den? Jeg tror faktisk, jeg vil snige mig op på at give den 8 store sorte hatte. Så det er ikke helt dårligt. Jeg ved ikke, om hvad det betyder i gennemsnittet, men Only God Forgives. Tjek den ud. Tjek den ud. Vi ses. Hej. Robin Hood, Vesper, Robin Hood, Fesper. Vesper, Robin Hood, Vesper. Ja. Er du kommet dig over grown-ups? Robin Hood, Nej. Nicolas Winding Refn. Uddybe det lidt. Nej. Nå. Only God.